Jeg synes jo, det vigtigste det er vores budskab omkring, at vi gerne vil arbejde med cirkulær økonomi i vores udbud og have et ambitiøst udbud. The most important message within my pitch is, for me, not waiting for 2025, is to start making decisions today. We see presentation material from 2013 and 2014, and I ask myself how I would feel in 2025 if I had not made the right decisions today for a more sustainable future as we approach 2030, which we know is a very big year for the Paris Agreement. Hvis man vil noget med reuse og recycling, så skal man gå efter de unge, fordi det er de unge, der får tingene til at fungere på lang sigt. Der er en række problemer og udfordringer knyttet til elektronik i form af affaldsmængderne. Hvis vi ikke gør noget andet, så ser de ud til at stige, eller det vil de gøre. Og derfor er det vigtigt, at vi sætter ind med cirkulær økonomi og sørger for, at vi laver både nogle designkrav til produkterne, sådan de er nemmere at reparere, de holder længere osv. Men også for eksempel modulopbygning er det sådan, du hurtigt, hvis det nu kun er kameraet, der er gået i stykker på mobilen, så kan man skifte kameraet og ikke behøver at skifte hele telefonen. Vores vigtige pt. Det var simpelthen, at vi er jo en forholdsvis mindre virksomhed, som skal til at etablere sig i det store erhvervssammenhæng, og vi skal til at pitche mere på det offentlige og gøre os bekendt på den konto der. Vi kan se, at efterspørgslen er til stede, og vi blandt mange andre sagtens kan være med. Og så derfor så skal vi se, hvad krav det stilles til det. Der kan vi se, at der er nogle større virksomheder, der har nogle løsninger på det, og det skal vi jo se om, hvordan vi kan bidrage med os hen ad vejen. Det vigtigste budskab, vi har til os pitch i dag, har været, at vi gerne vil anskueliggøre, at vi har et koncept fra A til B, der håndterer alt fra det udtjente udstyr, men også fokus på den bæredygtige side af det at have med håndtering af udstyr at gøre, lige fra det er nyt, og til det kommer tilbage til det skal recycles, og så i loop igen. Så det har så set været det vigtigste for at få det på plads. Aalborg Kommunes udbud, som vi laver, det bliver helt fantastisk, fordi at vi rykker Aalborg Kommune i en mere cirkulær retning. Processen startede egentlig for 1,5 år siden, hvor at vi begyndte at snakke om, at vi kunne tænke os at lave et cirkulært udbud på IT. Og så har vi 7 IT-afdelinger i Aalborg Kommune, som vi så har forsøgt at få inddraget alle sammen. Og de har ikke været vant til at lave noget sammen på den måde, altså lave fælles udbud. Så det har været en proces i at få de 7 afdelinger til at interessere sig, altså til at være sammen om et udbud, og også at synes, at hele dagsordenen er rigtig spændende. Jamen, Aalborg Kommunes udbud med IT og tænke cirkulær i den sammenhæng, det er jo et af de rigtig gode eksempler på, hvad det er, det kræves af os. Kræves af en kommune, kræves af en region, kræves af os alle sammen, hvis det er sådan, man skal lykkes, fordi Aalborg Kommune er en så stor indkøber, så at de kan stille nogle krav, som virksomhederne kan se en forretningsmæssig idé i og gøre sig umage for at leve op til. Og måske næsten endnu vigtigere, det kan være det gode eksempel, der gør, at andre de kan se, at man kan lykkes med det her. Og når så virksomhederne de begynder at leve op til kravene, så betyder det, at de jo også er interesseret i, at de krav kommer ind andre steder, og andre køber også. Så det er sådan den gode cirkel, man kan få sat i gang, og det håber jeg er en af de ting, vi vil se lykkes, blandt andet med det udbud, som Aalborg Kommune er i gang med. I admire Aalborg for taking the lead in what is a very important decision. How can we extend the life of things that we don't think we need? i.e. the IT. IT has a behaviour very unique to itself. We have no other relationship with any other product like we do with technology. It's very linear, it's very short. So if you can extend the life of it, there are massive sustainability and social benefits to so doing. So hats off to the people at Aalborg for taking the lead. I think it's a great initiative. I think Aalborg, one of the municipalities that we're working with today, are really taking a lead. First lead, pioneer leads for the circular economy and really driving that message through. So the rest of the municipalities and the Danish economy can really kind of take note
and learn from what we've actually discovered today. I think it's fantastic. Jeg synes, det er meget positivt, altså, fordi det lige præcis er det, som vi gerne vil arbejde i retning af, at det offentlige går foran, laver nogle udbud, hvor man vægter bæredygtighed op imod økonomi, som de 2 parametre, der skal udgøre udbuddet. Det er rigtig positivt.